Christoffer Wulff tilbage ombord med Damir Hadzovic. Først og fremmest tillykke. Det er rimelig let at se, at du er glad, og det er heller ikke det, vi behøver at tale så meget om. Han kommer hurtigt ud, og han rammer dig i hvert fald. Er du rystet, eller du ser i hvert fald lidt frustreret ud? Måske bare nerver om, at lige skulle gå i gang? Ja, måske lidt nerver, fordi at alt til jeg forventer, at han været meget mere afvendende, som man gør. Jeg ser noget footage med ham. Han er meget mere sådan afvendende, venter på slag. Den her gang han kom frem, fordi jeg tror, han vidste godt, hvis han lå meget til styring, han ville ikke vinde kampen. Altså, så tror jeg, at han kom lidt aggressivt frem. Prøv at smide nogle højre og venstre overhånd, fordi han er savbar. Han rammer lige her på tæen lidt med nej, fordi jeg har altid med at holde min hoved ned, og så følte jeg ikke rigtigt, at jeg gik noget igennem. Det kan godt være, at det så sådan ud, men jeg bakker altid tilbage for at mindske slagen. Og der var heller ikke nogen tvivl, altså han gik rimelig hurtigt efter at få den på gulvet, selvom at han sådan styrer de første 8-10-20 sekunder højst. Men du får bremset hans vedtagning, kommer i hans garde, han prøver endda at lave en helikopterarmbar, men får også løftet dig, men jeg ved ikke, havde du set den, eller var du bare defensiv fra start? Jeg havde set den, jeg vidste godt, hvad han ville, især da han havde mine hænder på hans hofter, eller undskyld, hans fødder på hans hofter. Så vidste han ville løbe, og så tænkte wow, det var lidt for meget, så Popo skulle mine hofter ind til ham lidt. De virkede, han prøvede på mig tiden, men jeg var god til at træde ud med mine ben. Så gik jeg tilbage, og så tror jeg, han gik efter en armbar der, eller sådan noget. Ja, det var sådan en halv helikopterarmbar. Ja, så fik jeg lige lidt ud, og så det var det, men... Så en lille overraskelse, det var den der helikopter, han prøvede på at løfte mig. Jeg tænkte, wow, jeg lod ham være alt for meget. Og efter det helikopterangreb, det blev forkert, helikopterarmbarangreb, beder du bare om at rejse op, og så kan man se, det ser ud som om i hvert fald, at du rent mentalt siger, okay, nu har jeg overtaget kampen. Det var det hårdeste, han kunne komme med slag, det var det bedste submission, det har forsvaret, og nu skal vi bare kæmpe på mine præmisser. Er det også sådan, som du kan huske kampen, eller er det mig, der det kan jeg godt. Jeg følte, jamen det er rigtigt nok. Jeg skal lige se kampen selvfølgelig igen, der er lidt, man kører meget på instinkt. Men jeg kan huske i hvert fald, at vi kom op, og så kørte han igen på mig og tænkte, okay, han vil bevise noget. Men fint nok, så kom vi til at clinch, tror jeg, op ad hegnet, så på styr, han viser mig stærkere end ham. Han vendte mig om, jeg tænkte, lad mig lige se en sekund, hvad han kan. Jeg følte virkelig ikke, han havde noget på mig, fordi jeg har nogle vilde træningsbrænd. Altså, det skåede mig så meget til træning, og virkelig, det var ikke noget i forhold til, hvad bliver skubbet af træning. Så jeg følte mig til gæst, så vendte ham om igen. Lejles tænkte jeg, okay, det var lige straight lidt. Så kan jeg huske, hvordan vi endte i hegnet. Nej, på et tidspunkt lige efter clinch, så kan jeg høre, at han også råber efter en 1-2 hook. Og han står og flagrer lidt med paranden. Er det noget, I vidste på forhånd, eller er det noget, du ser, og du kan ikke bare justere? For det er den, du rammer ham med. Du afslutter med knæene, men det er den, du rammer med. Sætter op med jack, så kommer du og rammer med knæene, så fylder op med huden. Lige præcis, det var noget, vi har åbnet meget med to. Især den der hele tiden, han har bare sagt med dag ud, der er en tur. Han har ham det hele tiden. Og så tænker jeg, okay, han sagde det ikke engang, jeg vidste det godt, men det er lidt anderledes, når man ser det fra sidelinjen, og mig, jeg vil lige gøre det ordentligt, jeg vil ikke expose mig selv for meget, så han ved, hvad jeg vil. Så jeg ventede på en ret øjeblik, du ved. Han kom virkelig frem, jeg havde ikke forventet, at han kom så meget frem. Det troede jeg altid lidt, så... Nej, og har det noget at gøre, altså det var på en uges varsel, han har taget den, har I for meget kunne nå at rette til, men, eller har det bare været James som jeg siger, det er hans bror og Æblet for længere fra starten. De har trænet sammen, og jeg ved efter hans tabte til sidste kamp, fordi jeg ved, at han sagde til promoter, at han vil have en ny kamp snart, og han har også sagt i interview, at han har trænet videre efter den kamp. Og jeg hørte nogle rygter, at Tommy, hans bror, han er vej for meget. Ærligt talt, jeg tror, han vil aflyse kampen. Så aflyste det, så var det ligesom lidt mistænkt, som han tog kampen. Og jeg ved, at han har trænet hårdt op til, og hans vægt var der. Så jeg tror, at han var i hans trainingkamp. Lige meget hvor god form han var. Det der, når du får en knæ i hovedet og brækker næsen, så lige meget hvor meget du har forberedt dig på. Men jeg ved, at han, selvom han siger, at det var en uges varsel, så har han trænet. Han havde en kamp for 3 uger siden, hvor han tabte på en tæt decision. Og han har trænet lige siden, så jeg er ligeglad, hvad de siger. For mig var det den bedste John Maguire, der kom ud. Han mødte også den bedste Damir. Og sidste ting, det er den første kamp, du har været i lightweight. Det så i hvert fald godt ud, føles det også godt. Og er det der, vi ser dig næste gang også? 100%. Alt gik godt cut, og nu ligger jeg normalt på 79 kilo. Det der, jeg ligger. Jeg har ændret min livsstil. Jeg lever meget sundere nu. Jeg er mere bevidst om mine madvaner og alt det bare. Det er virkelig meget. Før jeg var lidt for, selvfølgelig, jeg havde lidt for meget muskler på armen og på brystkassen, og det syrer mig. Jeg bliver hurtigt syret. Nu jeg har god cardio. Jeg føler mig virkelig. Det så i hvert fald godt ud, så jeg glæder mig til at se dig igen næste gang. Tak skal du have. Tak skal du have.